Og Jørgen Hansen her igen har et spørgsmål fra Anders Nielsen. Han spørger, hvor mange katte har du? Og så ved jeg simpelthen ikke længere, om han spørger, hvor mange jeg har haft eller har. Altså lige nu, der har jeg, tror det er 4 katte. Den ene hedder Fluffy. Det er sådan en lille hvid en, jeg har faktisk. En træskulptur af, hvordan den lidt ser ud, som en af mine venner har lavet. Han er en meget god skulptur. Sådan. Og er bare pisse flot, synes jeg. Det ligner den på den prik. Men, og så har jeg også en, der hedder Bean. For jeg godt kan lide Mr. Bean. Det er pisse sjovt, jeg griner hver gang, jeg ser det. Og så har jeg også en, der hedder Pink Lady. Fordi den kommer til at være lysrød engang. Det var ikke så godt. Så og den anden, den hedder bare Misse. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg kunne ikke finde på noget navn. Og så har jeg også 3 andre katte. Og den hedder en hedder Fluffy. Ej, så kan jeg ikke klare det. Undskyld, undskyld. Så den var bare en lille killing. Ej, ej, jeg kan ikke klare det. Hvorfor Fluffy? Hvorfor skulle du også søge? Ej, jeg kan ikke klare det. Ej, det er simpelthen for mig, det her. Nå, men jeg vil bare lige huske at sige, husk at subscribe, og hvis I har nogle flere spørgsmål, så bare endelig stille mig, og like min Facebook-side. Over and out.